Thank you.
Har du lukket den? Ja. Er det en af, der lige har tabt, eller hvad? Hvad skal du sige? Hej, tak. Skriv, Michelle, og lad os smøre.
Christian var bedre 2-0 med ham der, hvis du skulle have vandt ham. Jamen syv, hvad? Hvis jeg skulle få om det, syv på ja, ja. Han er god. Nej, fordi jeg tror syv, at han tabte ham der. Ja. Ja. Ja, godt. Det er den eneste femsætter, der ikke. Nej, ikke Christian, Christian. Kom nu! Hit! Super coach.